Og velkommen til den her video. Lige nu sidder jeg inde på Sofias værelse, og jeg skal skifte hamsterbur på Ella, og det bliver så hyggeligt. Se med, hvordan jeg gør, når jeg skifter hamsterbur på Ella, og hvordan jeg indretter hamsterburet så fint. Og vi skal også lomme på Sofias værelse i dag, så følg endelig med på vores YouTube-kanal. Det bliver så godt. Så nu sætter jeg lige klippet ind, hvor jeg er i gang med at ordne Ellas hamsterbur. Så sidder jeg lige inde på Sofias værelse, fordi vi skal lave om i dag. Men jeg sidder lige og ser, om jeg kan sige hej til Ella. Oh, hej, lille skat. Hej, Ella. Åh, jeg er på hyppeskrækket. Hej, Ella. Gider du ikke sige hej til mig? Vi skal ordentligt bord i dag, lille ven. Så nu er det altså ikke noget, du gemmer dig, skat. Vi skal ordentligt bord i dag. Hun skal have skiftet bur i dag, og der roder lidt her på Sofias værelse, men alt det der skal ud i dag. Og så skal hun have skænken ind for stuen, og vi skal i eftermiddag ud og hente et nyt skrivebord til hende. Der er kun halvdelen cirka det skrivebord, hun har der. Fordi ellers kan hun ikke have en lang skænk, så der ikke bliver så rodet, så får hun meget mere opbevaring. Så jeg glæder mig til at få lidt mere styr på Sofias værelse. Malles værelse er stort set altid pænt. Altså hun kan godt. Hun har også en skænk, så hun har mange skuffer og plads. Sofia har ikke nok skuffeplads. Og det skrivebord, vi henter, det har også noget med 5-6 skuffer. Så hun får meget mere skuffeplads og opbevaring. Men jeg skal lige have skiftet bord på dig, Ella. Hey. Jeg skal lige have skiftet bord, hej skat. Er du ved at vågne, så jeg kan... skift dit bord. Og pigerne bliver hentet sent i dag. Nadja, hun skrev og spurgte, om ikke godt hun må tage pigerne med. Lige så snart de slap fra skole 1:30. Så de kunne komme hjem og lege med Holly. Og det måtte de jo gerne. Så sagde jeg, at vi hente dem senere. Fordi vi skal også have blandt fredagslik i dag. Men jeg har jo også nogle praktiske ting, jeg skal nå med at ordne Sofias værelse. Så det er helt fint. Ella, du skal ikke sove, Ella. Kom her. Kom her. Kom. Kom. Kom op i mors hånd. Kom. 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 Kom, skat. Kom til her. Det er sådan lidt svært, hvordan Sofia lige får hende op. Kom, skat. Kom op, din mor. Nå. Jeg skal nok også lige finde noget, hun kan være i, mens jeg ordner bordet jo. Ja, du skal have nyt mad og vand i dag, og vi skal ordne det bord der. Så er jeg ved at skulle i gang med at skifte Ellas bord. Og i denne her har vi hamstermad. Og vi har alt muligt legetøj. Og en transportkasse, hun lige kan være i, imens jeg skifter bordet. Og hvad er det her? Det er snacks. Det skal hun nok ikke have for meget af. Og så har vi et til transportbord og en drikkeduk. Så har vi det her, som vi skal putte i bunden. Og vi har sådan en bold, hun kan... trille rundt i, og vi har hun noget sand. Hamster skal have sådan noget badesand, de kan rulle sig i. Og ja, det kan være, vi skal prøve at samle den her bold, så kan hun gå rundt og bruge motion og dreje rundt i den. Det kan hun faktisk rigtig godt lide. Ej, har du nu gemt dig igen, eller? Hun var altså vågen lige før. Nå. Og vi har masser af legetøj til hende her, så jeg synes, vi skal indrette hendes bur rigtig sødt. Desværre er hendes bur ikke så stort. Jeg tror, hun skal have et større bord på et tidspunkt. Malles bord er til gengæld rigtig stort, hvor vi har vores andet hamster Eva i. I tror, det er løgn. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af at samle det her løbehjul. Ikke et løbehjul. Det er hamster. Den her hamsterbold, den skulle løbe rundt i. Og jeg tænker, hvis jeg ikke kan finde ud af, hvordan kan børn så finde ud af at samle det her? Nå, anyway. Den kommer ikke ud at løbe den løbebold i dag. Den kommer ind i den her lille transportkasse. Så håber jeg altså ikke, at den byder mig, imens jeg lige skifter bord på lille søde
Ella, Ella, hvor er du nu hen, skat? Nu skal vi altså have skiftet borskab. Og renset er ting så godt, så du får dejligt rent bord, ikke? Og det her slot, jeg synes, det er så sødt. Kom så, skat. Er du vågen igen, eller? Hvad? Nu skal jeg da altså lige have dig op i borskab. Så fik jeg Ella op i vores transportkasse. Og det var meget nemt, fordi jeg tog bare lige den der bold og fik hende op i der. Og så kan jeg skifte bord imens. Dejligt. Jeg tager så lige låget af bordet her. Så sådan nogle her på siden. Så er det tid til at skifte hamster haløjse ud. Så jeg tror lige, vi hælder alt det gamle op i her posen her. Og tømmer den. Ej, prøv lige at se den her søde en. Den skal der også have mere mad i den. Det jeg godt kan lide ved hamster, det er, vi hælder lige derud, at man kan få så meget sødt til hamster. Man kan få små vipper. Tager vi lige det sand ud. Man kan få, jamen, nærmest en legeplads til sådan en pinsuf, jeg har fundet til tænderne. Så skal vi bare hælde alt det her ud i skraldspanden. Nå, så fik jeg tømt bakken her op i skraldposen, og jeg ender med alligevel med at støve suren frem, kan jeg se. Det gik ikke så godt med at ramme posen, men pyt med det. Så skal vi have det her ned i til hamster. Og jeg synes, det her det er så smart, fordi det gør, at jeg synes simpelthen ikke, at der lugter af tis eller noget af det her, det suger, hvis de tisser hamsterne. Så nu prøver jeg lige at se, hvor meget vi skal give hende af det her. Jeg ved ikke rigtig, hvad man kalder det her, fordi det er jo ikke rigtig hø. Det er sådan, jeg ved ikke, om gamle aviser eller et eller andet. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er for noget fnul af det her. Men smart, det er det. Hamsterne elsker at kravle under det her og gemme sig i det. Og som sagt, når de tisser og laver pøller, så synes jeg ikke rigtig, buret lugter. Så ja, hun får lige lidt mere hen, eller pigen. Hun kan godt lide at gemme sig lidt i det. Hun skal ikke have for meget, så det her tror jeg er fint. Hun skal også have noget ovenpå. Nu fik vi jo hældt det her ned i, og så synes jeg, vi skal have gøre hendes hus rigtig hyggeligt. Det her søde slot, det er ikke så lang tid, som vi købte det. Og det kan hun altså rigtig, rigtig godt lide, og jeg synes, det er så nuttet. Og som sagt kan hun ikke have så mange ting, fordi at det ikke er det største bur jo. Det bliver lidt sjovere, når vi skal lave Evas bur, hamsterbur. Det er meget større. Så jeg tror ikke, hun skal have den her i dag. Jeg tænkte på denne her. Kunne den ikke være meget sød for hende? Ja, hvis vi laver slottet sådan her. Så kunne hun måske have sådan, hvor hun også kunne kravle op og gemme sig der. Det tænker jeg, at det også kunne være meget sødt. Ja, jeg tror, hun bliver glad for det. Jeg tror lige, vi lukker hende ud. Men først tror jeg faktisk lige, at jeg hælder lidt sand op. Jeg er spændt på, at hun vil rulle sig i sandet med det samme. Jeg vidste ikke, at hamster badede sådan noget sand, men det gør de, og de elsker det. Jeg ved ikke, om det er en måde for dem at gør sig ren på. Åh, vi skal vist have købt noget mere. Men de kan godt lide sådan noget sand her. Hun skal også have nogle andre krukker. De her krukker, det er jo nogle, jeg havde i forvejen, da vi fik hende. Hun skal have nogle andre også. Så gemmer vi lige resten af sandet til Eva. Så skal Ella bare have noget hamstermad her. Det eneste, jeg ved, det er, at man skal passe på med at købe noget, hvor der bare står knæver på. Der skal helst stå hamstermad. Det er i hvert fald noget, jeg har læst. Så det får hun lige noget af. Og man behøver jo ikke at give hende så meget mad. Jeg synes, det er lidt ulækkert med de små laver der, som ligger der. Hun kunne bare godt lide at spise laver. Jeg håber altså ikke, de er levende. De er altså helt mærkeligt at røre ved. For søren da. Jeg tror, de er døde. Det er de jo nok. De der lidt laveragtige der, det synes jeg så ser lidt ulækkert ud. Nå, hun skal jo nok blære rundt i hele buret, selvom jeg lige har
rydde det lidt op nu. Men det skal hun også have lov til. Så tænker jeg også, at vi giver hende sådan en god bid her. Og jeg ved ikke, om det bliver for meget med at have sådan en ind i. Der er mange hamster, de kan godt lide. Nu skal vi se. Der er mange hamster, der godt kan lide sådan en lille pose. Og sove ind i eller kravle ind i. Vi prøver lige at se, hvad hun siger. Så tager jeg lige op af transportkassen. Camilla. Hun var lidt sur før, da jeg sagde hej til hende, så nu håber jeg, at hun er sur mere. Nå, kan. Et helt nyt bur næsten. Så er hun glad. Så skal hun til at undersøge. Hun kan sagtens se, når hun får nyt mad og vand. Og ja, hun skal også have rent vand. Det er sådan en dum bur, fordi den hænger på låg. Så hun kan ikke få vand, før vi får lige puttet det på. Ja, hvad er det for noget? Har mor gjort rent i buret? Ej, hvor hyggeligt, Ella. Er det bare hyggeligt? Hvad? Er det bare hyggeligt, Ella? Hej, skatte. Og så tror jeg faktisk lige, at jeg giver hende sådan en lille godbid. Jeg ved godt, de må vist ikke få for meget og sådan noget snacks. Jeg synes, hun skal have en lille godbid. Kan man ikke bare give hende en af dem her, tænker jeg? Det kan der jo nok ikke ske noget ved. Se, nu kommer hun ud af slottet. Hun skal virkelig undersøge hendes nye hjem. Ej, prøv at se, nu har hun i sandet. Det kunne være sjovt, hvis hun lige væltede sig rundt. Jeg tror, hun er så glad nu. Hun kan simpelthen se. Ej, dejlig ren bur. Jeg skal tænke på, at hamsterne elsker også, når buret er rent, og de ikke skal gå i deres eget tis og sådan noget. Se, hun er rigtig i gang med undersøgelser. Jeg synes ikke, vi skal putte mere ind til hende. Ja, jeg har en god bid til dig, skal jeg. Værsgo. Værsgo, skal jeg. Ej, men hun har ikke tid. Jeg har ikke tid, mor, siger hun. Ej, nu går hun igennem røret. Jeg lægger lige hendes godbid her. Så går hun igennem hamsterrøret. Nu skal jeg bare se. Ej, skal du lige kravle op af den der, Ella? Skal du lige kravle op på din nye legeplads? Hvad? Jamen, det er da sjovt at sætte ned i badet i sandet der og rulle sig. Det plejer du godt at kunne lide. Ja, det plejer du altså godt at kunne lide. Hvad? Ej, hvad er det dejligt med et nyt hamsterhus, siger hun. Det kan man virkelig mærke, hun elsker. Hvad? Jeg har desværre ikke tid til i dag at lave Evas. Det må blive morgen. Fordi jeg skal jo også ordne hele Sofias værelse i dag. Så og jeg skal have støvsuget og rykke rundt. Og jeg skal nok lave flere videoer, så jeg kan følge med det hele. Se. Nu går hun igennem. Kan I se det? Hun har gået herover. Hun elsker sådan nogle rør. Hej, Ella. Det er simpelthen så sødt at iagttage sådan en hamster. Da jeg var lille, havde jeg også altid ønsket mig et hamster. Jeg synes, det er så søde. Nu er hun gået igennem røret igen. Kommer hun nok herover? Se. Ah, men du er da helt vild med det rør, Ella. Du er da helt vild, skat. Du er da helt vild med det rør, hva? Se, kommer hun ud over den anden. Ej, hvor er det sjovt. Ej, se, nu skal hun op på legepladsen. Hun kan slet ikke styre sig, hun synes simpelthen, det er et fint nyt rent bur, hun har fået. Nå, nu har vi ikke tid til mere. Mor skal rydde Sofias værelse op, eller? Ja? Mor har ikke tid til at snakke mere med dig lige nu, men du er så sød. Åh, du må ikke nappe mig, vel? Siger du lyde? Bliver du sur på mig? Kigger du igennem vinduet? Ella, din lille frækker. Kommer du nu der? Altså, hun elsker det slot. Skal du lige bade lidt i sandet? Jeg fik ikke optaget lige før, der bad hun i sandet, fordi jeg skulle have et billede. Og jeg lover jer, det var sjovt. Jeg håber altså rigtig meget, hun vil gå hen lige og bade i sandet. Men jeg tror, hun har lidt travlt med at undersøge sit bur. Ella? Ella? Kunne vi ikke lige få dig til at gå i sandet? Nej. Nå, men så tager jeg sådan set låg på nu. Hun skal ikke rigtig have mere, end det hun har her. Og så henter jeg noget vand til hende.
Og jeg glæder mig rigtig meget til at lave om på Sofias værelse i dag. Så nu tager jeg lige den vandflaske for at fylde den op. Jeg tror, hun spiser. Så er Ellas bur helt fint, og hun har fået masser af vand. Og Ella, hun er glad, så nu tror jeg, vi slutter den her video af. Og husk, I kan møde os i City 2. I legetøjsbutikken, der hedder Kids Cool Shop, på lørdag den 21. marts kl. 12 og 14, mellem 12 og 14. Håber vi ses i City 2, som ligger i Tåstrup. Der vil vi i hvert fald stå i den legetøjsbutik, og håbe mange af jer kommer og siger hej til os. Men tak fordi I så med, og jeg laver en video senere i dag.